Der er ikke langt fra at sidde med en varm kop kakao til... Ni, ni, ni. Where is everybody? Hvad fanden sker der? Easy, easy. Hej, jeg hedder Alexander Vium. Jeg spiller Johan Berg i The Head. Skal vi ikke se, hvad den handlede om? Nej. Nå. Jeg hedder Laura Bak, og jeg spiller Annika Lundqvist i The Head. Skulle vi ikke sige, hvad den handler om? Nej. Godt. This has been a summer of intense work and scientific exploration. But our mission is not yet finished. A few of us remain to endure the winter darkness. Er du sikker på det her? Men jeg skal se 6 måneder. Men man kan sige, at vi befinder os på en forskerstation på en Arktis, hvor der selvfølgelig er en masse nationaliteter repræsenteret. Så er der et sommerhold og et vinterhold, som der også er i virkeligheden. Sommerholdet forsvinder og efterlader den lille sådan skeleton crew af forskere, som skal være der og lave de ting, der foregår om vinteren. Når vinteren træder ind, så er der lukket hermetisk. Du kan ikke komme ind og ud, og det sner til. Du er på vinterholdet, jeg er på sommerholdet. Der er en hel vinter, hvor man krydser ind og ud af til sommeren efter, hvor jeg kommer tilbage og skal finde ud af, hvad der er foregået. Ja, for der har der ikke været kontakt til stationen i 3 uger. Ja. Og der, så ved man, der er et eller andet. SOS on repeat. There it is. How long it's been? 3 weeks. No contact. Det der var deres sådan det der styrken i det er jo at kvæg at det foregår på en forskerstation, så har du alle de her nationaliteter, altså vi er amerikanere, japanere, vi har Min fornemmelse er at der er noget med især Skandinavien, måske mere end det specifikt Danmark, men det her skandinaviske både vores spillemåde, som du snakkede om før, det med vi er måske lidt mere underspillet for at bruge et ord. Og det har jo helt klart haft en enorm medfart i udlandet. Man har synes mange danske tv-serier var enormt spændende, også på grund af det. Og det er jo så måske der, hvor det der film noir kommer ind, ikke? Altså der, som de gerne vil have en bid af. 5000 miles away from civilization. We're in a place where man is not supposed to survive, cannot survive. This place doesn't give a shit if we live or die. Welcome to the Looney Bin. Igen det her med, at det er jo ikke et professionelt team, der rykker ind, for det kan de ikke. De ringer efter, men de kan jo ikke komme, fordi vi er på Antarktis. Så alene den præmis, at det er på Antarktis, det er foregår, så gør alting, hele processen bliver besværligt gjort og bliver meget, meget ensom. Altså det hele virker bare, du er bare alene. Og det er også lidt det, der hele tiden ligger under som sådan en grundtone af noget meget mørkt og noget meget ensomt. What happened, Maggie? Something terrible. 7 døde, 2 forsvundne, 1 overlevende. I just can't imagine them killing each other. Maybe it wasn't them. Ah! Vi har ikke fundet Annika. Du kan stadig være der, hvor vi lever. Find mig. Please just stop. Det der, altså man kan sige, præmissen, den bedste præmis, det er jo tilbage også Breakfast Club eller et eller andet. Hvordan kan vi isolere nogle mennesker i en given tid, et sted, hvor de ikke kan komme væk? Mm. Det er jo det, altså kan vi låse dem fast i en elevator, eller kan de snige ind i, altså, hvad hedder det, Jack Nicholson og på hotellet? Shining. The Shining, ja. Undskabshotel. Sådan nogle ting. Her er det jo virkelig også det, hvis du så kan finde et miljø, som i den grad også prøver at tage livet af dig, altså virkelig, virkelig, virkelig holder dig i et jerngreb, så er det jo med til at skabe den uhygge. Og så er der bare noget, der er jo både noget enormt smukt og æstetisk med is og sne og mørke og Norden og nordlys og alle de her ting, men der er fandme også noget farligt ved det, ikke? Der er noget... Der er ikke langt fra at sidde med en varm kop kakao til... Ni, ni, ni.